Lad os alle bede. Herre, jeg kom ind i dette dit hus for at høre, hvad du Gud Fader min skaber, du Herre Jesus min frelser, du gode Helligånd, i liv og død min trøstermand, vil tale til mig. Herre, oplad nu således ved din Helligånd, for Jesu Kristi skyld mit hjerte, at jeg dit ord kan lære at sørge over mine synder, og tro i liv og død på Jesus, og hver dag forbedre mig i et helligt liv og levned. Det hører og bønhører Gud ved Jesus Kristus. Amen. Ich bin mein Blut in Blut.
Vi takker dig for din store nåde og barmhjertighed, at du har ladet din enbårne søn blive menneske, og nåde givet os ham til frelser fra synden og den evige død. Vi beder dig, oplys vores hjerter ved din helligånd, således at vi må være taknemmelige for denne din nåde, og i ham finde trøst for al vores nød og fristelse, og så omsider blive evindelig salige ved din kære søn, vor Herre Jesus Kristus, som med dig lever og regerer i Helligåndens enhed. En sand Gud fra evighed og til evighed. Amen. Epistlen skrives i brevet til de brevede. Efter at Gud fordom mange gange og på mange måder havde talt til fædrene ved profeterne, har han nu ved dagenes ende talt til os ved sin søn, hvem han har indsat som arving til alle ting, ved hvem han også har skabt verden. Han er hans herligheds afglans og hans væsens udtrykte billede og bærer alt med sit mægtige ord. Og han tog sæde ved majestætens højre hånd i det høje, efter at han havde fuldbragt renselse for vores synder. Og han er blevet så meget mere ophøjet end englene, som det navn, han har arvet, er over deres. Til hvem af englene har Gud nogensinde sagt, du er min søn, jeg har født dig i dag. Amen.
Helligåndens navn. Amen. Det hellige evangelium står skrevet hos Lukas i 2. kapitel 1. til 14. vers. Men det skete i de dage, at der udgik en befaling fra kejser Augustus, at alverden skulle skrives i mandtal. Det var den første indskrivning, som skete, mens Quirinius var landshøvding i Syrien. Og alle gik hen for at lade sig indskrive, hver til sin by. Og fordi Josef var af Davids hus og slægt, drog også han op fra Galilea, fra byen Nazaret til Judæa, til Davids by, som hedder Bethlehem, for at lade sig indskrive til lige med Maria, sin trolovede, som var fruksommelig. Og det skete, mens de var der, kom tiden, da hun skulle føde. Og hun fødte sin søn, den første fødte, og svøbte ham og lagde ham i en krybbe, så der var ikke plads til dem i herberget. I den samme egen var der hyrder, som lå ude på marken og holdt nattevagt over deres jord. Og en Herrens engel stod for dem, og Herrens herlighed strålede om dem, og de blev grebet af stor frygt. Men englen sagde til dem, frygt ikke, til se, jeg forkynder eder en stor glæde, som skal være for hele folket. Til eder er i dag en frelser født i Davids by. Han er Kristus, Herren. Og dette skal være jer et tegn. I skal finde et barn svøbt og liggende i en krybbe. Og i det samme var der med englen en mangfoldig himmelsk herskare, som lovpriste Gud og sagde, ære være Gud i det højeste, og på jorden fred i mennesker, der har hans velbehag. Amen. Så kom den dag og aften, som vi alle store som små har ventet på juleaften. Ventetiden har for de fleste været præget af travlhed, for at alt kunne være klappet og klar til i dag. Juleskikke, juletraditioner er nemlig noget af det, de fleste af os kære om. Vores jul skal være nøjagtigt, som den plejer. Der er godt nok nogen, som synes, at nu kan det være nok med alt det juleræs. Og det kan de sandelig have ret i. I hvert fald, hvis juletravlheden betyder, at vi kun beskæftiger os med den udvendige side af julen. Denne morgen kunne man i P3 høre en psykolog udtale sig om, at vores forventninger til julen var alt for høje, og at vi i virkeligheden forventede os noget helt andet end det, vi fik. Vi får julegaver og god mad som et resultat af travlheden. Men det, vi i virkeligheden ønsker, sagde han, er kærlighed og nærhed. Kærligheden udbliver, når nærheden kun er udvendig, så går det galt, så medfører det skænderier og det, der er værre. Der bliver også sagt noget om, at når man juledag spurgte folk om deres juleaften, sagde de fleste, sætte hen i overstået. Nu skal man jo ikke tro på alt, hvad man hører. Men måske er der alligevel noget om snakken, at vi lader os rive med af det udvendige herop til jul, som en slags kompensation for den nærhed og kærlighed, vi måske hellere skulle vise, sådan fordelt på hele året. I hvert fald er der nogen, der kan tale med om, at juletiden er svær, dem der sidder alene. Jamen er det da så forkert at give gaver og pynte juletræ og spise og drikke godt? Nej, selvfølgelig er det ikke det. Men hvis det er det eneste, vi gør,
skulle vi måske nok alligevel vende det i hovedet en gang til, hvad julen er. Og det er derfor, vi er samlet her i dag. Vi sidder her nemlig som Guds børn, for at høre om det enestående, som vor far i himlen har gjort for os. Om Jesus nu blev født den 24. december eller en anden dato, ved vi ikke. Men det er egentlig også uden betydning. At det så til gengæld er væsentligt, at vi fejrer julen i december, er en helt anden sag. Da man begyndte på det, var det fordi man i forvejen i denne måned ellers havde en anden fest, solhvervsfesten. Og når de kristne så i stedet for fejrede julen på dette tidspunkt, så var det for at understrege det, så det ikke kunne misforstås af nogen, at det ikke er solen, der er vor Herre, men det er vor Herre, Jesus Kristus, der er den, der sejrer over mørket. Han er solen. Det er hverken naturen eller hinanden, vi skal tilbede, men vor Herre selv. Det skete i de dage, at der udgik en befaling fra kejser Augustus, at alverden skulle skrives i mandtal. Sådan begynder juleevangeliet. Det skete. Det skete virkeligt. Det er ikke bare et eventyr. Nej, det er virkelig sket. Til dem, der prøver at sige til os, at vi da ikke ved, om det er rigtigt, kan vi med sindsro svare, jo, det skete virkeligt. Det er historisk korrekt, at Jesus blev født, og vi ved også cirka, hvornår det var, nemlig dengang Quirinius var landshøvding i Syrien. Det skete dengang, kejser Augustus besluttede at finde ud af, hvor mange der boede i det rige, han regerede. Og således på kejserens befaling drog Josef og Maria afsted til Josefs slægtsby til Betlehem. Maria og Josef var forlovede. Maria ventede et barn. Et barn, som Josef ikke var far til. Hvad det gav af tanker både hos Josef og Maria og deres familie, kan mange godt lide at digte om. For hvis ikke Josef var faren, hvorfor sagde Josefs familie så ikke til ham, at en sådan pige kunne han ikke gifte sig med? Det ville bringe skam over familien. Det sagde de måske også. Vi ved det bare ikke. Hvad vi derimod ved fra det nye testamente, er, at englen Gabriel besøgte Maria og fortalte hende, at Helligånden skulle komme over hende, og den højestes kraft skulle overskygge hende, og at det, der derfor skulle fødes, skulle kaldes helligt, Guds søn. På den måde blev det åbenbaret for Maria og for os, at Jesus kom af Gud, fra Gud til os. Maria var udvalgt af Gud til at føde verdens frelser. Hvor underligt er det så ikke at tænke sig, at verdens frelser blev født i en stald? Vi synes måske, at det var meget romantisk, fordi vi har set hele sceneriet så mange gange afbildet af forskellige kunstnere. Men tænker vi lidt efter, kan vi vist godt forestille os, at det var en særdeles barsk oplevelse, den lille familie måtte igennem. Men det er slet ikke det, der beskrives i evangeliet. Nej, det der fortælles om, er derimod, at Guds herlighed blev åbenbaret, da barnet fødtes. Vi hører også om menneskers reaktion, om hyrderne ude på marken, der blev grebet af stor frygt, for en Herrens engel viste sig for dem. Men nej, der var ingen grund til at frygte, for stjernen over Betlehem skulle lede dem til barnet i krybben, og dette barn skulle være til stor glæde, en glæde, som skulle være for hele folket, altså også for dem, de fattige hyrder, og for os.
Hver eneste jul hører vi disse glædelige ord. Måske de dejligste ord, der overhovedet nogensinde er blevet sagt. At Guds søn blev menneske for vores skyld. Han blev frelser. Han blev vor frelser. Jeg blev frelser for hele folket. Frelseren for alle, der ville tage imod ham. Derfor er der grund til glæde. Sand juleglæde. Fordi Jesus Kristus, vor Herre og frelser, bringer os den sande julefred og glæde. Derfor kan vi prise Gud og sige, ære være Gud i det højeste, og på jorden fred i mennesker, der har hans velbehag. Derfor kan vi være glade og nyde julen og alt det, den bringer. Amen. Lov og tak og evig ære være dig, vor Gud, Fader, Søn og Helligånd. Du som var, er og bliver en sand treenig Gud, højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Amen. Vi beder dig, Gud, om at trøste og styrke alle, som er syge og som sørger, enten de er her blandt os eller uden for dette hus. Vær med alle, som har mistet en, de havde kær. Vær med din nåde hjælp hos os, når vi har svært ved at tro, og stå os alle bi, når vi fristes. Velsign og bevar din hellige almindelige kirke, og også i den. Velsign og bevar dine hellige sakramenter, og lad dit ord have frit løb i blandt os, for at dit rige med retfærdighed og fred og glæde i Helligånden må udbrede sig og vokse, og nådens lys skinne for alle os, der sidder i mørke og dødens skygge. Hold din beskærmende hånd over vort folk og fædreland og alle, som bor hos os. Vær med alle, der skal råde og styre. Velsign vor dronning Margrethe og hele dronningens hus og familie. Jeg velsign alle familier i dette land. Men især beder vi dig for dem, som er alene. Vil du hjælpe os til at være deres næste? Giv dem og os alle nåde, fred og velsignelse, og efter et kristligt liv, den evige salighed. Hør os i Jesu navn, vor Far, du som er i himlene. Helliget vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje på jorden, som den sker i himlen. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde, til dit er riget, og magten og æren i evighed. Amen. I morgen, juledag, er der gudstjeneste her i Ishøj Kirke kl. 10 ved pastor Kirsten Rud Salomonsen, og anden juledag, også kl. 10 ved provst Karen Mogensen. Nette passer ikke, det bliver vej. Hvad der bliver lagt i kirkebøssen, går til menighedsplejen her i sognet. Og så vil jeg gerne, inden den apostolske velsignelse, benytte lejligheden til at ønske jer alle sammen en rigtig glædelig jul. Jeg håber, I må have en god aften med hinanden derhjemme. Lad os med apostlen tilønske hverandre. Vor Herres Jesu Kristi nåde, Guds kærlighed og Helligåndens samfund være med os alle. Amen. Thank you.
Vi takker dig, kære himmelske Fader, at du har elsket verden således, at du har givet din søn den enbårne, for at hver den, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. Vi takker dig, Herre Jesus, vor frelser, at du ikke holdt det for et røvet bytte at være din himmelske Fader lig, men gav afkald og tog tjenerskikkelse på og blev menneskerlig. Vi takker dig, du gode Helligånd, at du ved ordets lys har ladet os se, at Jesus Kristus er Guds søn og vor eneste frelser. Giv os, o Gud, af din nåde, at vi med troende og taknemmelige hjerter på ny kan høre det frydefulde budskab, at os er i dag en frelser født i Davids by, som er Kristus Herren, så at vi kan holde jul med hverandre i indbyrdes kærlighed. Det beder vi alle i vor Herres Jesu navn. Amen. Modtag Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lad sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred.
straks alle bede. Herre, jeg takker dig af hele mit hjerte, fordi du har lært mig, hvad du vil, at jeg skal gøre. Hjælp mig nu, min Gud, ved din Helligånd, for Jesu Kristi skyld, at jeg må bevare dit ord i et rent hjerte, der i troen styrkes, i et helligt levnet forbedres, og mig derved i liv og død trøste. Amen. Der er jo ikke sammen med samtidig og samtidig, men man kan jo synge med på, hvad man kan lide.